Thomas Frank. En mand, man skal lade længere til. Thomas. Ben Bishakov. Lennart Gilman. Peter Danemo. Jens Winter. The Unicorn er det næste nummer, som Jens Winters kvintet spiller i en optagelse fra Copenhagen Jazz Festival fra Café Grog. Det er en uopførelse, og den får de i øvrigt lidt mere senere, nemlig Golden Moments. Men først The Unicorn med Jens Winters kvintet.
Home Stretch. Det er nummer, som Joe Henderson har skrevet. Home Stretch. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Tak skal I have. Vi lagde ud med et nummer, der hedder Homestretch, og vi tager både styrke og tempo ned med et nummer, der hedder I Can Get Started.
Can't get started. Vi skal spille en anden ting for jer, som er forholdsvis ny, et nummer, der hedder Golden Moments. Golden Moments. Thank you.
Thank you.
har sendt en optagelse fra Copenhagen Jazz Festival med Jens Winters Kvintet, og de som spillede var Jens Winter, Thomas Frank, Ben Beshakov, Jesper Lundgaard og Lennart Grimmann.